LED-pærer er fremtidens pærer. De er meget effektive og bruger kun en femtedel i strøm i forhold til traditionelle glødepærer. Dermed bliver elregningen reduceret markant. De fleste af vores LED-pærer vil være tilbagebetalt inden der er gået 1 år. Levetiden for LED-pærer er som minimum 20.000 timer, og pærerne tænder med det samme du trykker på kontakt. På www.diodepærer.dk kan du købe afbalancerede og smukke LED-pærer med et behageligt og varmt lys. Vores firma tilbyder kun de bedste og billigste kvalitetsprodukter på markedet. Vores indkøber er energiingeniør, og han har en utrolig stor ekspertise inden for LED-pærer. Han har sammensat et varekatalog med Philips, LG, Samsung og Osram. Du kan spare op til 40% ved at handle hos os. Og finder du det billigere et andet sted, så sænker vi prisen. Vi har nemlig prisgaranti på alle vores produkter. Vores kunder får en hurtig levering med garanti, sikker betaling uden gebyr og 30 dages returret. Derfor køb dine pærer hos diodepærer.dk.